Dem, som vi har til at købe. Velkommen til Konventum, også kendt som den gamle LO-skole. Fantastisk vejr. Grundlovsdag. Grundlovsdagen, ja, den adskiller sig i år fra mange andre grundlovsdage, vi har fejret. På godt og på ondt. I år holder vi folketingsvalg på grundlovsdagen, og ja, det kan vel næsten ikke være smukkere. Synes jeg i hvert fald ikke. Og hvordan fejrer man så demokratiets festdag bedre? Bedre end ved at lade folket bestemme, hvad vej skal vi de næste 4 år? I år der fejrer vi jo også, at grundloven har fødselsdag. 170 år. Det er bestemt, hvad jeg fejrer. 170 år i demokratiets tegn. Det er demokrati, som vi ofte tager for givet, men som bestemt ikke er en selvfølge. Tusind tak for invitationen til at komme her og tale til Faglig Festival, der i dagens anledning er omdannet til et grundlovsmøde. Jeg vil starte med at tilstå, at jeg blev sgu en lille smule overrasket, da jeg blev kontaktet for en måneds tid siden og spurgt, om jeg ville holde en grundlovstale. Først blev jeg selvfølgelig beæret over, at I ville se mig her i Helsingør. Og så blev jeg alligevel også sådan en lille smule betænkelig. Og min betænkelighed, den blev altså ikke mindre, da jeg så også fik tilsendt programmet for dagen her i dag. For jeg er vel snart taget den eneste repræsentant for et blåt parti, der er inviteret. Alle de næste og øvrige talere tilhører på forskellig vis den såkaldte røde blok, som vil deportere store befolkningsgrupper og dermed fratage borgerne deres grundlovssikrede ret til at dyrke den religion, der ligger deres hjerte nærmest. Og som samtidig bruger, eller snarere misbruger, vores grundlovssikrede ytringsfrihed til helt unødvendige provokationer, til at skabe mistillid mellem befolkningsgrupper, og misbruger det til at opildne til had i Danmark. Jeg gider ikke engang at sætte navn eller partinavn, for jeg er helt med på, at I godt ved, hvem og hvad jeg taler om, og de har for mig at se fået rigeligt, ja faktisk alt for meget ufortjent opmærksomhed. Til gengæld tror jeg på, at vi gennem det samarbejdende folkestyre og vores traditioner for den demokratiske samtale kan modstå de kræfter, som i de her år med stigende styrke skubber på en udvikling, og desværre har fokus på de ting, der splitter os, i stedet for at have fokus på de ting, der samler os. Og lad det her til slut være en fælles opfordring til os alle sammen om at tage det ansvar på os, uanset hvem vi har sat vores kryds ved i dag. For på den måde ved at tage det ansvar på os, så minder vi også hinanden om grundloven. I den har vi et dokument for fortiden med en stor betydning for nutiden. Vi minder hinanden om, at den tillid mellem os danskere, der gør os til et af verdens bedste og mest trygge samfund, nok er vi ikke perfekte, men vi har på mange måder et fantastisk land, som rigtig mange andre misunder os, og som der er alt mulig grund til at fejre på tværs af politiske skel her på grundlovsdag. Tusind tak for invitationen til at komme og fortsat god grundlovsdag til jer. Tak for det, Lizette. Jeg vil huske at stå tæt på mikrofonen. Jeg har forsøgt at gøre det i 4 uger, så må vi se i aften, om det lykkes.
Tusind tak, fordi at, jeg må komme her i dag. Der er jo noget særligt smukt i, at vi kan fejre vores grundlov og have valgdag samme dag. Jeg vil sige, hverken mit stressniveau eller min nattesøvn har sådan været taknemmelig for, at Lars Løkke han har strukket den så langt, som han har gjort. Men i dag, nu når vi er nået frem, så kan jeg godt se det smukke i det. Og det har jo været en lang valgkamp. Jeg er rigtig glad for, at det har været en valgkamp, hvor klimaet, hvor sundhed, vores daginstitutioner og velfærd har fået lov til ikke bare at ligge højt, men nok højest igennem hele valgkampen på dagsordenen. Mændet for det, altså vores demokrati. Der er nogle af partierne, som forsøger at dele menneskers rettigheder og værd op efter, hvor vores bedsteforældre kommer fra, eller hvad vi tror på. Og derimod alt det, som vi fejrer i dag. I dag er det grundlovsdag, kære venner. Det er også valgdag. I dag er det vigtigere end nogensinde før at huske på og minde hinanden om, at ingen er mindre værd, fordi de tror på noget andet. Alle skal have de samme rettigheder. Her i landet, der er vi altså lige. Så lad os sige det højt og klart til alle dem af os, som har en anden baggrund, bedsteforældre fra andre lande, måske er kommet til for nylig, er muslimer, at vi slår ring om jer. Vi finder os ikke i det, når der er nogen, der forsøger at sprede had og hets og diskrimination. Danmark er et land, hvor vi er forskellige, mangfoldige og hvor vi er stolte af det. Danmark er vores allesammens. I lørdags der mødte jeg en ung kvinde, der hedder Hamdi. Hun det var en radioudsendelse. Hun er 28 år, og hun er uddannet miljøingeniør. Har et rigtig godt job. Hun kom her til Danmark som flygtningebarn i 90'erne. Og hun fortalte om, hvordan hun var glad for det fællesskab, hun mødte, da hun var barn. Og alle de chancer, hun fik for det fællesskab. Hun sagde, at det var et fællesskab, der så det bedste i folk. Det er meget enig i. Det er noget af det, vi virkelig har, vi skal være stolte af. Men hun sagde også noget andet. Hun sagde nemlig, at den grove tone, det var hun blevet vant til. Men nu var det ikke længere bare den grove tone. Nu begynder det at være lovgivningen, og det kan hun ikke leve med. Og det kan jeg godt forstå. Fordi højrefløjen i Danmark, og nogle gange desværre sammen med Socialdemokraterne og SF, har blandt andet besluttet, at hele boligområder skal stigmatiseres, kaldes parallelsamfund eller ghettoer, og tusindvis af menneskers hjem skal enten rives ned eller sælges fra, bare fordi der måske er to mennesker for meget med en bestemt oprindelse, måske endda generationer tilbage kommer fra et ikke-vestligt land. Og det kommer jo oven i regler om, at borgere ikke kan få statsborgerskab, og dermed lige borgerrettigheder og muligheden for at sætte deres kryds i dag, hvis de har været arbejdsløse i en periode. Som om det ikke er noget, vi alle sammen kan komme til at opleve i løbet af et langt liv. Det kommer oven i burgerlov og håndtrykstvang, og at ting lignende det. Det handler altså ikke kun om at tale pænt, venner. Det handler også om at praktisere ligeværd. Praktisere lige rettigheder. Og måske er det i dag tid til, at vi kigger efter, om vi også kan finde ud af at gøre, som vi siger, vi gerne vil. I en tid, hvor ikke bare i Danmark, men i hele verden, er der mørke kræfter, der sætter spørgsmålstegn ved vores fundamentale frihedsrettigheder. Det er en tid, hvor at Danmark i virkeligheden burde gå allerforrest i kampen for vores frihedsrettigheder og udvide vores demokrati. Men jeg synes, at vi har svigtet. Den regering, vi har nu, som består af Venstre, Konservative og et parti, der ligefrem kalder sig Liberal Alliance, det er den regering, som har gjort allerflest indgreb i vores ytringsfrihed siden 2. verdenskrig. Det er jo rystende. De har lavet burkalove og imamforbud. De har givet politiet bedre mulighed for at lukke hjemmesider ned uden en dommerkendelse. Og i dag så står de og holder flot taler om ytringsfrihed og demokrati og alt det, vi skal passe på. Desværre der er Enhedslisten det eneste parti, der har stemt imod alle indgrebene. Det er jeg i virkeligheden stolt af, men jeg er også lidt ked af det. Fordi lige nu er der mere end nogensinde brug for,
at vi kan stå sammen, og at alle partier står fast på vores grundlov og vores frihedsrettigheder, ikke bare i ord, men også i handling. Da jeg gik i folkeskole i Aalborg, der blev vi altid rost, hvis vi turde være kritiske på en konstruktiv måde. Det blev set som noget positivt, at vi kunne sige læreren imod og sige, hov, det er jeg faktisk ikke enig i. Hvis vi kunne få argumentere for vores sag, så fik vi virkelig point. Og retten til det der med at være forskellig og være uenig, det er noget, som jeg og min generation er vokset op med. Det er noget, vi har fået med ind med modermælken i virkeligheden. Jeg er vokset op i et land, som gik forrest i verden, når totalitære styre skulle kritiseres. Jeg er vokset op med retten til at være sig selv, og med en stolthed over det frie Danmark. Jeg har en nationalfølelse. Jeg elsker mit land. Men når jeg tænker på det Danmark, jeg elsker, så er det ikke et land med meningspoliti, eller bestemt krav til menuen, eller bestemt påklædning. Det er ikke et land, der er snævert eller uden hjerte, som jeg synes Dansk Folkeparti og resten af højrefløjen gør det til. Det Danmark, danskhed og danske værdier, det er ikke noget fremmedfjendsk, det er ikke sekterisk, det er ikke ekskluderende. For mig, der er det stik modsatte. Danmark er demokrati. Danmark er frihed til at være og tænke og sige og føle, som man har lyst til. Det er lige så meget åbne hjerter og forskellighed og mangfoldighed, som det er rød grød med fløde. Det er lige rettigheder. Det er et stærkt velfærdssamfund, der giver os alle sammen chancen for at leve, blive den, vi gerne vil være, have de muligheder, gribe dem. Også selvom vi er flygtningebørn eller muslimer, der kommer fra andre verdenshjørne. Det er Danmark, jeg elsker at fejre i dag. Det er det Danmark, vi kæmper videre for i morgen. Heldigvis så er der rigtig mange, der har det ligesom mig. Der er mange i befolkningen, som gør netop det at slå ring om hinanden, som står sammen om vores demokrati og det åbne Danmark. Da mange danske muslimer her den anden dag skulle fejre en religiøs højtid på Rådhuspladsen, der ville Stram Kurs demonstrere imod dem. Og deres formand, han ville ind og lave endnu en af sine nytteløse og provokerende bogafbrændinger. Men så skete der noget smukt. Fordi i stedet for, at der gik bål og brand i gaden, og han lykkedes i sine provokationer, så strømmede der hundredvis af danskere til. Med forskellige baggrunde, i forskellige aldre, muslimer, ikke muslimer. Og så dannede de fysisk ring om dem, der skulle fejre deres højtid på Rådhuspladsen. De slog simpelthen en menneskekæde, og blev bogstaveligt talt passet på og stod vagt om deres medborgere. Det var jo et fredeligt symbol på det, vi elsker i Danmark, synes jeg. På vores fællesskab, på tværs af religioner, på tværs af hudfarver og alder, hvor vi nogle gange kommer fra. Som et symbol på de rettigheder, som grundloven giver os til at være dem, vi er og dem, vi gerne vil være. Som et symbol på det Danmark, som vi alle sammen kender og elsker. Så lad det også blive symbolet på den tid, der kommer nu. Lad os love hinanden i dag, på grundlovsdag og valgdagen og farsdag, at det ikke bliver sidste gang. At det ikke bliver sidste gang, at vi slår ring om hinanden. Når der er nogen, der forsøger at slå had eller splittelse, skubber os ud mod hinanden, så slår vi ring om dem af os, der udsættes for hadet. Både i ord og handling. Rigtig god grundlovsdag.
så vil jeg gøre sådan her. Og så vil jeg sige tusind tak for invitationen. Tak for sidst til jer, der var med i går aftes. Det var en hyggelig seance. Og tak til skolen og Lizette for at invitere. Og så vil jeg egentlig også gerne takke jer alle sammen for den valgkamp, I alle sammen hver især har været med til at bidrage til. Og som jeg synes, vores demokrati kan være stolt af. Den tale, jeg vil holde i dag, er sådan en slags evaluering på de forgangne uger, fordi at jeg har været glad både for de temaer, for den tone og forhåbentlig også for det resultat, som vi får. Men vi har heller ikke ignoreret ham. Jeg håber inderligt, at han ikke bliver valgt til Folketinget, men demokratiet har stået sin prøve. Tak for det. Og så har der jo været en masse snak hen over midten. Og det eksploderede lidt i går mellem hænderne på mig, blandt andet. Sammen. Er det tæt nok på? Godt. Kære alle sammen, det har været en lang valgkamp, og selvom jeg ikke selv er på valg sådan direkte, så har det alligevel haft lidt indflydelse på min stemme. Så hvis jeg lige skal over og have et glas vand, så må I bage over med mig. Tusind tak, fordi jeg måtte komme her og være med til at fejre LO-skolens 50-års jubilæum og grundlovsdag. I dag er jo virkelig en festdag. Tænk, at vi på en og samme dag både kan få lov til at fejre demokratiets fest og gå til valg samtidig. Grundloven, den betyder jo rigtig meget for mig. Særligt fordi, at jeg jo har valgt at være i et politisk parti. Og derfor så er det jo rigtig vigtigt, at vi har en grundlov, der både giver ejendomsret, ytringsfrihed, men i høj grad også har været med til at sætte rammerne for, at vi har organisationsfrihed. Selvfølgelig også dagen i morgen. Byd velkommen til Henrik. Tak, og tak til Lizette. Jeg vil sige, at det er jo fantastisk, at vi står her og kigger på det her sted, der fylder 50 år i år. Jeg har sådan et helt specielt forhold til lige præcis den her skole, som fylder utrolig meget mit hjerte, fordi for efterhånden rigtig mange år siden, der havde jeg en mor, der var underviser herude. Men min kone, der hedder Laura, hendes far, underviste også herude. Og vi var begge to på familiekursus. Og jeg må indrømme, at jeg synes, Laura, hun så rigtig godt ud. Og nu står vi i den situation, hvor vi har haft sølvbryllup. Og det er jo sådan lidt, det er jo sådan set Konventum og LO-skolen, der har været skyld i det. Så tak til Konventum og LO-skolen for, om ikke andet, så i hvert fald at give mig Laura. Og når vi ser rundt omkring i verden, så er det jo ikke noget, der er kommet af sig selv. Det er et bevidst valg, og det er et valg, vi skal værne om. Man kan også sige, at i dag og stedet, hvor vi er sammen med vejret at gøre, det kan vel egentlig ikke være meget smukkere. At der så også er et demokratisk valg til vores parlament, det er jo i sig selv en fantastisk historie. Demokratiet, det udfolder sig på smukkeste vis lige nu, ude på alle valgstederne. Det kan godt være, at vi ikke er enige med det resultat, der kommer senere. Det håber jeg på. Men vi har i hvert fald tillid til, at det er sket på en ordentlig og et demokratisk vis. Og vi har indført, om de efterhånden er blevet reduceret til et spørgsmål om, at der ikke skal være nogen bindinger eller nogen grænser for, hvad man kan ytre sig om, og at man kan gøre, hvad man har lyst til. Uden at der tages hensyn til, hvem og hvad man rammer med sine ord og sine handlinger. Jeg har tidligere i en grundlovstale sagt, at fordi man kan, er det jo ikke sikkert, man skal. Jeg kan sådan set godt blive lidt bekymret på de unge menneskers vegne, som vokser op med, at man kan sige, ytre sig,
med stort set alt, uden at tage hensyn til andre end sig selv. Jeg synes ikke, hvis jeg skal være helt ærlig, der er noget dannelse over, at det er den måde, vi kan opføre os på. Vi vil gerne have, at de unge mennesker også bliver opdraget i demokratiet til at kunne respektere hinanden. Jeg synes ikke, det er det, vi oplever i dag, og jeg har heller ikke sådan en fornemmelse af, at det var det, der var udgangspunktet med vores grundlov. Jeg synes ikke, vi må blive historieløse, men vi skal huske, og vi skal lære af historien. Ellers så bliver den ligegyldig. Og jeg synes, hvis der er noget, historien har vist os, så er det, at den er på ingen måde ligegyldig. Er det virkelig, hvad vi forbinder med et godt demokrati? Er det ikke demokratiets væsen at tage hensyn med dem, man henvender sig til? At ingen mindretal bliver overset, men bliver taget alvorligt? Hvis vi begynder at acceptere en retorik, hvor religion bliver udskammet og foreslået deporteret, hvem er det så, der bliver den næste gruppe, man offentligt kan stå og udskamme? Er det seksuel orientering? Er det handicappet? Hvor kommer grænsen til at gå? Lige nu synes jeg ikke, det ser ud som om, at der er nogen. Måske vi på den her demokratiets dag skal starte en debat. Var det rigtigt at afskaffe den her blasfemiparagraf? Hvis jeg skal være helt ærlig, så tvivler jeg på, at det var godt. Demokratiets væsen er jo at tage hensyn til mindretal. Vores styrke i det her lille land, det er jo, at vi sætter os ned ved et bord og prøver at finde en fælles løsning, selvom vi ikke nødvendigvis deler synspunkter. Det er ikke altid, det lykkes, men meget ofte. Og det er den sammenhængskraft, der er nødvendig for, at et lille land som vores kan hænge sammen. Det er meget fint, at vi sikrer rettighederne, men med dem bør der også være nogle krav, man skal leve op til. Vi bygger vores samfund på rettigheder og pligter. Det skal vel også gælde for samfundsdebatten. Ellers så bliver den skæv. Vi har et unikt samfund, som vi gennem årtier har udviklet sig til at være et lille og velfungerende samfund, hvor demokratiet det gennemsyres af den måde, vi er sammen på. Men demokratiet, det skal passes, og det skal plejes. Det må aldrig blive noget, vi tager for givet. Det er noget, vi skal minde hinanden om, og det er noget, vi kan minde hinanden om i dag. Rigtigt.
det var fra... Fire bruger på en gang, det er jo fantastisk. Ja, er det dejligt? En fødselsdag så? Ja, 3.05.66. Værsgo. Okay. Thank you.